Det er jo sådan, at børn har brug for grænser. Og hvis de ikke bliver sat af Asger, så bliver det jo en glidebane, ligesom i et vandrutsjeland, hvor at de alle sammen rutscher ned i det her vand, hvor de ikke kan, de kan ikke svømme, de kan ikke, de drukner. Ja. Er det noget, du kan genkende? Nej. Nå? Men selvfølgelig, Pia, jeg forstår godt, men... Hvad, Asger? Det er selvfølgelig noget, at jeg skal holde øje med... Glidebanen. Lige præcis glidebanen, og at de ikke kommer ud, hvor de ikke kan bunde. Ja. Arbejder I meget med sådan vandmetaforer her i klassen? Eller Jeg synes i hvert fald, det fungerede godt. Så, ja. Tak, Asger. Min datter havde sagt fuck, en virkelig stor ting, kan jeg forstå på Asger. Jeg synes jo, fuck, det er sådan et ord, hvor det kan jeg selv komme til at bruge, hvis der er et eller andet på arbejde, der irriterer mig. Fuck, det er irriterende, eller det er da naturligt. Men hvad hvis de andre børn begynder at sige fuck også, så? Hvis de lærer, at det er bare fint nok? Jeg synes virkelig ikke, det ansvar, det skal hvile på ejers skuldre. Nej, men det hviler vel på dine skuldre? Jo, det er mig, der står for opdragelse, men jeg tror heller ikke, at jeg ser nok ikke på det på samme måde som de andre forældre. Der er nok andre ting, som jeg vælger at prioritere i min opdragelse, som hvordan hun er over for sine medmennesker, om hun får lavet sine ting. Det er helt fair, hvis andre har det fokus, men lad være med at tage det ned over min datter. Alt det opdragelse, jeg går og gør derhjemme, det skal du jo så fortsætte med. Og hvis du ikke gør det, jamen så... Altså, hvordan skal mit kære barn så få det? Opdragelse er måske i mere noget, forældrene ligesom tog sig af. Mange timer børn, de går i skole i dag, så tilbringer de jo faktisk mere tid med dig, end de gør med mig. Hvordan skal jeg kunne nå at opdrage mit barn på 4 timer i løbet af en dag? Nej, du har jo også weekenderne, kan man sige. Så jeg tror bare, at pointen er, at de holder øje med, hvordan I reagerer, og hvordan I agerer i situationen. Mere end de lægger mærke til, hvad jeg gør i et klasseværelse. Jeg begynder at blive lidt træt, fordi det kører rundt sådan her i en ring. Du har ret i, at nu diskussionen har taget lidt en afsporing. Men hvis ikke, at vi kan nå til enighed omkring det her ord fuck, så vil jeg egentlig gerne have fat i din overordnede. Fuck. Hun har sagt fuck. Hun sagde fuck i klassen. Det er derfor, du har indkaldt mig. Ja, altså... Ja. Jeg troede, det var et eller andet virkelig alvorligt, siden vi skulle have det her møde. Så det er bare, fordi hun har sagt fuck. Ja. Så synes jeg måske, det er Men altså, nu siger du bare. Komisk. Det er ret forstyrrende for klassen. Måske snakke om fuck er det bare et ord, man kan bruge, eller... Det er jo et normalt ord. Altså, vi bruger det jo alle sammen. Jeg tænker heller ikke, du kan sige dig fri for ikke at bruge fuck en gang imellem, når der er noget, der irriterer dig. Det er heller ikke vigtigt, at vi diskuterer, om jeg bruger det. Fuck har jo en ret uheldig betydning, i hvert fald når vi lige snakker om Men har det stadigvæk børn, det? Ikke? Det er jo lidt spørgsmålet, tænker jeg. Fordi jeg ved da godt, at det i gamle dage var mere seksuelt. Men er vi ikke der, hvor at... Altså, er det ikke bare et udråb? Jo, det kan du